mit navn er Maria, og jeg vil præsentere min morgenrutine i en lokal, regional, national og global verden. Men først vil jeg lige starte med at præsentere de 4 forskellige processer. Den lokale har jeg valgt at præsentere ud fra de distancer, man kan gå til, altså det nærliggende. Den regionale er lige et skridt videre, hvor man måske bliver nødt til at cykle hen til det. Den nationale er derved hele landet, for eksempel Danmark, hvor den globale det er hele verden. Det her betyder ikke, at man ikke kan foretage sig noget globalt i en lokal verden, og det vil jeg give et eksempel på via min egen morgenrutine. Den lokale proces er for eksempel, hvor jeg om morgenen starter med at stå op og tjekke vejrudsigten med det samme for min by, Aarhus. Derefter tager jeg et bad, hvor jeg benytter noget shampoo, som jeg engang har købt i Tyskland. Derfor er det så den globale proces. Herefter skal jeg vælge noget tøj, jeg ønsker at have på. Og her lægger jeg specielt mærke til, at den er lavet i Kina, og det er derfor også en global proces. Herefter skal jeg spise morgenmad, og på vej derhen, der ser jeg sådan nogle billeder, vi engang tog på en ferie i Dubai, hvor vi oplevede en helt anderledes madkultur, og generelt bare en anderledes kultur. Til min morgenmad, der spiser jeg mange forskellige produkter, som jeg har købt i det lokale supermarked. Det kan for eksempel være æg, som er produceret hos en lokal farmer. Og herefter, der læser jeg avisen. Det er samtidig de regionale nyheder for hele Midtjylland. Herefter går jeg en tur med min hund, hvor jeg hilser på min nabo, Torben, som er stor tilhænger af det nationale landshold, altså det danske landshold. Herefter tager jeg bussen i skole. Det er bus nummer 14, en regional bus, som kører rundt i hele Region Midtjylland. Jeg går i skole på Handelsgymnasiet ude i Risskov, en skole, som har 3 afdelinger i Aarhus, hvilket gør det til en regional skole. Er der nogen, som har nogle spørgsmål, er I meget velkommen til at stille dem nu. Ellers så var det det, jeg havde.